Jeg har valgt at tale om det spørgsmål, som jeg selv betragter som det største spørgsmål i den økonomiske videnskab, nemlig om den økonomiske vækst kan fortsætte, uden at vi ødelægger miljøet. Jeg vil starte med at sige noget om vi menneskers stigende belastning af det globale miljø. Så vil jeg diskutere, hvad vi egentlig skal forstå ved grøn vækst og bæredygtig udvikling. Det vil føre mig over i en diskussion af, jamen, hvordan kan vi måle, om udviklingen er bæredygtig. Og til sidst så vil jeg komme ind på, om vi overhovedet kan og bør sætte pris på miljøgoder på samme måde, som man sætter pris på konventionelle økonomiske goder. Først lidt om menneskenes stigende belastning af det globale miljø. Det er jeg sikker på, at I alle sammen allerede ved en del om. Men prøv at se nærmere på de her fire grafer. De starter alle sammen i 1750, det vil sige lige før den første industrielle revolution i England. Og så viser de ellers udviklingen i forskellige indikatorer for befolkningsvækst og økonomisk aktivitet. De viser det, som man har kaldt den store acceleration, altså denne her helt enorme forøgelse af væksten efter omkring 1950. Den første figur her, den viser, hvordan verdens befolkning er steget med forrygende hast efter 1950 og frem til 2010. Næste graf viser en endnu kraftigere vækst i det reale BNP, det reale bruttonationalprodukt, altså værdien af den samlede globale produktion, opgjort renset for inflation. Så har vi den her graf, der viser udviklingen i vores primære energiforbrug, og vi har en graf, der viser udviklingen i vores samlede forbrug af kunstgødning på global plan. Og man kunne supplere disse her figurer med en række andre indikatorer for den økonomiske aktivitet, og de viser stort set alle sammen det samme billede af en voldsom acceleration i den økonomiske aktivitet og det pres, som det så lægger på det globale miljø. Det har jeg en illustration af her. Først er der den her sørgeligt velkendte historie om, hvordan vores udledning af CO2 er vokset meget kraftigt igen efter 1950, der peger kurven virkelig kraftigt opad. Det har blandt andet ført til en stigende forsuring af havene, hvilket sætter en række maritime økosystemer under pres. Endvidere så har den økonomiske vækst ført med sig, at vi mister mere og mere tropisk regnskov. Det er jo et problem af mange årsager, dels fordi regnskoven er en meget vigtig kilde til absorption af, til lagring af CO2, som ellers ville ryge op i atmosfæren, men det er jo også et habitat for en masse vigtige arter. Og blandt andet som følge af det her tab af regnskov, men også af mange andre grunde, så har vi også oplevet siden 1950 en kraftig stigning i tabet af forskellige dyre- og plantearter, tab af biodiversitet. Og igen, man kunne supplere disse her figurer med en masse andre indikatorer for, hvordan vi mennesker lægger et stigende pres på miljøet. Så indtil videre ser det jo ikke just ud til, at vi har haft grøn vækst på global plan. Men hvad skal vi egentlig forstå ved grøn vækst? Ja, ved vækst, der vil jeg her simpelthen forstå en stigning i bruttonationalproduktet. Det er jo som sagt en almindeligt anvendt indikator for størrelsen af den samlede produktion i samfundet. Med grøn vækst vil jeg så forstå en situation, hvor vi på en og samme tid har vækst i bruttonationalproduktet, samtidig med at miljøet forbedres. Det rejser så to spørgsmål. Hvordan påvirker væksten miljøet? Det har vi allerede været lidt inde på. Jeg kommer tilbage til det. Men også, hvordan afhænger væksten af miljøet? Fordi der er jo en,
en tovejs sammenhæng. Det er jo ikke kun sådan, at en stigning i BNP påvirker miljøet, men miljøtilstanden påvirker også mulighederne for, at BNP kan stige. Og det er noget, man ofte ikke hører, det er noget, man typisk ikke hører så meget om i økonomiske lærebøger. Der er miljøet ofte helt fraværende, faktisk. Men rent faktisk så er det jo sådan, at hvis vi ser økonomisk på det, at miljøet har i hvert fald tre vigtige funktioner for økonomien. For det første som en kilde til råstoffer. For det andet som en slags skraldespand for vores affaldsprodukter. Vi udleder jo en masse restprodukter fra produktion og forbrug til miljøet. Heldigvis er det sådan, at det har en vis naturlig evne til at absorbere, nedbryde, sprede disse her affaldsstoffer, men kun op til en vis grænse. Endelig sidst, men ikke mindst, så bruger vi også miljøet som en slags forbrugsgode, eller som en kilde, direkte kilde til velfærd, når vi nyder naturens herlighedsværdier, når vi bruger naturen til rekreative formål osv. Så det er i hvert fald tre vigtige funktioner, som miljøet har, har i det økonomiske system. Sagen er bare, at indtil for ikke så lang tid siden, der var det en almindelig opfattelse, jamen altså, der er rigeligt med de her miljøgoder. De er ikke knappe sammenlignet med knapheden på materielle goder, så derfor så kan vi mere eller mindre tillade os at se bort fra dem. Men når vi træder endnu et skridt tilbage, så gælder det jo også, at miljøet i det hele taget er vores livsgrundlag. Økonomien og menneskelige aktiviteter kunne ikke eksistere, medmindre vi har en vis mængde af ren luft, rent vand, dyrkbar jord, et menneskevenligt klima, et ozonlag, der beskytter os mod solens infrarøde stråler, biodiversitet, som er med til at stabilisere økosystemerne, og som blandt andet også er en kilde til genetisk materiale, som vi kan bruge til medicin og andre ting. Så i den forstand er miljøet jo selvfølgelig helt fundamentalt for økonomien. Ser man historisk på det, så er der selvfølgelig mange herunder også økonomer, der har tænkt over den her problemstilling med sammenhæng mellem vækst og miljø. En af de første i den økonomiske teoris historie, som beskæftigede sig med det her spørgsmål, det var en, som nogle af jer sikkert har hørt om, den engelske økonom, som i øvrigt også var, han var faktisk ikke professionelt uddannet økonom, han var præst, men han interesserede sig meget for økonomi, Thomas Robert Malthus, som i 1798 udgav første udgaven af sådan et berømt værk, hvor han forudså, at den økonomiske vækst uundgåeligt ville stanse før eller siden, som følge af mangel på fødevarer. Han postulerede, at der er en underliggende tendens til, at der vil altid være en underliggende tendens til, at befolkningen vokser hurtigere, end vi kan forøge fødevareproduktionen. Og derfor vil der med visse mellemrum opstå kriser, som følger af og hungersnød, eller i hvert fald ved store dele af befolkningen vil være dømt mere eller mindre til fattigdom, fordi fødevarepriserne vil have en tendens til at stige hurtigere end lønnen, indtil at folk bliver så svagelige, og at en passende mængde af dem dør, så der ikke er så mange måneder med det, og så kan man starte forfra. Så han tog altså ligesom naturen som kilde til råstoffer, her i det her tilfælde fødevarer, som den vigtigste begrænsning på mulighederne for økonomisk vækst. Der har været en række andre berømte økonomer, der i tidens løb har bekymret sig om mangel på forskellige strategiske råstoffer. I 1972 der kom der en meget berømt rapport, der blev udgivet i bogform fra Romklubben. Den blev kaldt Grænser for vækst. Nogle af jer kender den sikkert. Det var en bog, som lavede en række sådan scenarier for fremtiden, der alle sammen var rimelig dystre, men
en hovedbekymring i den bog var, at vi ville løbe ind i mangel på strategiske råstoffer på et eller andet tidspunkt. Der var også bekymringer for, at vi ville få for meget forurening og så videre, men det var især råstofmangel, der var kilden til bekymring, og som blev set som en skranke for fortsat økonomisk vækst. I dag må man nok sige, at hovedbekymringen er ikke så meget, om der er råstoffer eller fødevare nok. Der er så sandelige steder i verden, hvor der er fødevaremangel, men det skyldes måske ikke så meget vores fysiske mangel på evnen til at producere fødevare, men mere, at der er nogle skævheder i fordelingen af ressourcerne, som gør, at nogle mennesker ikke får den næring, de skal have. I dag vil vi nok sige, at vi er blevet opmærksom på, at den vigtigste begrænsning på mulighederne for fortsat vækst nok er, at naturen har en begrænset evne til at absorbere al den CO2 og alle de drivhusgasser, vi udleder. I virkeligheden så er det ikke for eksempel mangel på olie, en fremtidig mangel på olie, der er en trussel mod vores vækst og velfærd. Det er tværtimod det forhold, at vi har alt for meget olie og alt for meget kul i forhold til, hvad atmosfæren kan absorbere, hvis vi brænder alt det der skidt af. Der er dog også lyspunkter, det skal man ikke glemme, når vi taler om udviklingen i miljøet. Her kan I for eksempel se, at siden 1940, der oplevede vi først, som følge af den kraftige økonomiske vækst i efterkrigstiden, en stigning i udledningen af svovldioxid, både i Danmark og i Europa. Men siden omkring 1970, eller fra starten af 70'erne, der er det heldigvis gået markant den anden vej, sådan at vi nu i Danmark faktisk udleder mindre svovldioxid, end vi gjorde der i 40'erne. Og i Europa er man også, som helhed er man også stort set kommet ned på det udledningsniveau, man havde dengang. Så der har man altså fået vendt udviklingen, når det drejer sig om en vigtig form for luftforurening. Det her er et andet eksempel, der viser, at vores forbrug af ozonlagsnedbrydende gasser i Danmark er faldet kraftigt siden 1986, hvor man fik den såkaldte Montreal-protokol, en international aftale om at udfase de her, en række af de her ozonlagsnedbrydende gasser. Og det lykkedes ganske godt, som vi kan se. Så har man så opfundet nogle nye gasser, som viser sig ikke at være helt uproblematiske heller. Men man har dog i hvert fald fået taget fat om noget af problemet. Men ser vi på det globale plan, der må vi altså konstatere, at det samlede materialeforbrug, det har været støt stigende. Her starter figuren i 1970 og går frem til 2010, men man kunne forlænge den bagud og videre frem, og det vil være det samme billede. Et støt stigende forbrug af materialer i verdensøkonomien som helhed. Det nederste, de grønne søjler her, den grønne del af søjlerne, er vores forbrug af biomasse. Den gule del er vores forbrug af fossile brændsler. Så har vi en grå del, som angiver vores forbrug af metaller. Og så har vi en lyseblå del, som viser forbruget af ikke-metalliske mineraler, det er altså sådan noget som sten, ler, grus og sand, som vi ser bruges inden for byggeriet. Og det er jo i udvindingen og omdannelsen af materialer grundlæggende, at vi producerer de her restprodukter, som kan skabe forurening og belaste miljøet. Så det er derfor, at et fokus på det samlede materialeforbrug er interessant. Det gælder selvfølgelig også, at den måde, hvorpå vi behandler de her materialer på, kan have en stor betydning for, hvor meget vores brug af dem belaster miljøet. Men i et eller andet omfang vil vi altid komme til at belaste miljøet, når vi bruger materialer. Så er der igen historien om vores drivhusgasudledning. Her der er man gået over 400.000 år tilbage i tid, og så viser denne her blå hoppende kurve her, den viser et skøn over
indholdet af CO2 i atmosfæren, baseret på sådan nogle iskerneboringer, man kan bore nede i indlandsisen for eksempel, eller islaget i Antarktis. Og så kan man hive sådan nogle prøver af is op, der blev dannet for flere hundrede tusind år siden, og så ved at studere indholdet af de her små luftbobler, som der jo er i istapper, der kan man danne sig et skøn over, hvad har der været i atmosfæren på det tidspunkt, og ud fra det kan man danne sig et skøn over, i øvrigt også, hvad temperaturen har været, men man kan i hvert fald danne sig et skøn over, hvad indholdet af CO2 i atmosfæren har været. Og på samme måde kan man altså også danne sig et skøn over, hvad indholdet af metan, som jo er en anden kraftfuld drivhusgas, hvad det har været. Ikke? Og det er gået op og ned, som I kan se, i de her perioder, hvor CO2-indholdet har været forholdsvis højt. Det er mellemistider, det er altså perioder, hvor det har været forholdsvis varmt, eller sådan rimelig behageligt varmt de fleste steder. Perioder, hvor CO2-indholdet har været forholdsvis lavt, jamen det er istiderne. Vi skal jo sådan set være glade for, at der er en vis mængde CO2 i atmosfæren, fordi det hjælper altså til at holde klodens gennemsnitstemperatur op på et niveau, som er til at leve med. Problemet er jo så bare, at nu er vi begyndt et gigantisk, hidtil uset eksperiment, vi mennesker med, at pumpe CO2 ud i atmosfæren, i et omfang, som gør, at vi nu har en CO2-koncentration, som er det dobbelte af den maksimale koncentration, vi har oplevet i rigtig mange år tilbage i tid, som I kan se. Og den udvikling fortsætter, hvis ikke vi får vendt skuden, jamen, så er der altså udsigt til en helt enorm stigning i CO2-koncentrationen i forhold til, hvad man har oplevet i rigtig mange år. Og faktisk så er det sådan, at forskellen mellem den CO2-koncentration, der er i dag, og så det maksimum, man tidligere har oplevet på den her akse i hvert fald, jamen det svarer sådan set nogenlunde til forskellen mellem en istid og en normal tid. Og nu er vi altså så i gang med at, så at sige, fordoble det igen, eller måske tredoble den der forskel. Det er jo et rimeligt vågeligt eksperiment, må man nok sige. Så hvor står vi? Ja, vi står jo sådan, og det har jeg ikke tid til at dokumentere nærmere, men det er altså sådan rimeligt veldokumenteret, at de fleste rige lande har i de seneste årtier oplevet forbedringer i vigtige dele af den lokale miljøkvalitet. Det så vi et eksempel på med svovldioxidudledningerne, som er faldet markant i Danmark og Europa i de seneste årtier. Problemet er bare, at den der gunstige miljøudvikling i vores del af verden er i stort omfang opnået ved, at vi har udflyttet den mest forurenende produktion til de nye vækstøkonomier. Først og fremmest Kina, men også nogle af de andre vækstøkonomier i Asien. Og nu er Indien også ved at komme med en anden folkerig stat. Så på global plan har vi ikke haft grøn vækst, og det fremgår vist også tydeligt af nogle af de figurer, jeg allerede har vist jer. Og det ser ud til, at naturens evne til at absorbere vores affaldsstoffer, altså forurening i bred forstand herunder vores CO2-forurening, drivhusgasforurening af atmosfæren, ser ud til at være den vigtigste begrænsning på mulighederne for grøn vækst. Dermed vil jeg ikke sagt, at der ikke også er andre skranker eller begrænsninger, men det her er nok, hvad skal man sige, den største. Man kan så spørge, jamen, er vi egentlig ikke mere interesseret i at have en bæredygtig udvikling, end lige at finde ud af, om vi nu har grøn vækst? Det er jo i virkeligheden det begreb, der typisk dukker op i diskussionen om de her ting. Altså, hvordan får vi en bæredygtig udvikling? Og der er jo efterhånden rigtig mange bud på, hvordan vi skal definere en bæredygtig udvikling. Men går vi tilbage til dem, der
om jeg så må sige, opfandt begrebet den såkaldte Brundtland-kommission, en kommission nedsat under FN med den tidligere norske statsminister Gro Harlem Brundtland som formand eller forkvinde, som i 1987 kom med en i dag meget berømt rapport til FN om, hvordan kunne man sikre en bæredygtig udvikling fremover. Og de definerede en bæredygtig udvikling som en udvikling, der indebærer, at de nulevende generationer får tilfredsstillet deres behov, uden at det sker på bekostning af fremtidige generationers mulighed for at tilfredsstille deres behov. Så det er altså en definition, der fokuserer på, om vi i vores generation, eller vi, der lever nu, i et eller andet omfang lever på vores efterkommeres bekostning. Hvis det er tilfældet, jamen, så er udviklingen ikke bæredygtig. Men hvis vi giver efterfølgende generationer mindst de samme muligheder for at tilfredsstille deres behov, som vi selv har, jamen, så er udviklingen bæredygtig. Hvordan sikrer vi så det? Ja, det er der jo en lang diskussion om. Det kunne kræve et internat, og der strækker sig over i flere uger eller måneder, hvis vi skulle til bunds i det. Men lad mig bare prøve at give jer et indtryk af den diskussion, der foregår inden for den økonomiske, miljøøkonomiske videnskab. Der sondrer man mellem forskellige former for kapital. Man taler om menneskeskabt kapital, det er det, man økonomer ofte også kalder fysisk realkapital. Altså det er sådan noget som maskiner, bygninger, veje, broer, jernbaner osv., boliger. Og så humankapital, det er så at sige, menneskelige færdigheder i bred forstand, opnået gennem uddannelse, gennem erfaringsopbygning på jobbet osv. Det er menneskeskabt kapital. Så har vi også naturkapital. Det er for eksempel sådan noget som reserver af udtømmelige ressourcer, fossile brændsler, metaller osv. Det er fornybare ressourcer som skove, fiskebestanden og den slags. Så er det herlighedsværdier og rekreationsmuligheder, så er det sådan noget som biodiversitet, og der kunne tilføjes flere ting, men det er blot for at give nogle vigtige eksempler på, hvad der betragtes som såkaldt naturkapital, altså noget gaver fra naturen, populært sagt. I det man kunne kalde den traditionelle miljøøkonomiske tilgang til bæredygtighedsproblematikken, der går man ud fra, at fremtidige generationers muligheder for at tilfredsstille deres behov afhænger af den samlede kapitalbeholdning, vi efterlader dem. Altså det, så at sige en betragtning om, at den samlede formue i bred forstand, som vi efterlader til vores efterkommere, hvis vi efterlader dem mindst samme formue, som vi selv fik nedarvet fra vores forfædre, jamen, så giver vi også fremtidige generationer de samme muligheder for behovstilfredsstillelse, som vi selv har haft. Så kan det så være, at de forvalter den formue uklogt, de kommende generationer, men det er så deres ansvar. Vores ansvar er at efterlade dem mindst lige så meget, som vi selv har modtaget fra vores forældre og bedsteforældre osv. Det er den ene præmis. Den anden præmis er, at menneskeskabt kapital kan erstatte naturkapital. Altså, det betyder med andre ord, at det er den samlede formue, der er afgørende. Det er summen af menneskeskabt kapital og naturkapital, der er afgørende for kommende generationers muligheder for at tilfredsstille deres behov. Det fører så over i et begreb, man har kaldt svag bæredygtighed, hvor man siger, at udviklingen er bæredygtig, hvis den samlede kapitalbeholdning per indbygger er ikke faldende. Altså hvis summen af menneskeskabt kapital og naturkapital per indbygger er konstant eller stigende, jamen så er udviklingen bæredygtig, siger man. Og så er der et interessant forskningsresultat, der har påvist, at en forudsætning for bæredygtighed i den her forstand, det er, eller bæredygtighed i den her forstand kan opnås, hvis vi investerer hele overskuddet fra udvinding af udtømmelige ressourcer i menneskeskabt kapital. Det kunne for eksempel konkret opnås ved, hvis vi havde sådan en Nordsøfond, hvor hele overskuddet fra udvindingen af olie og gas i Nordsøen gik ind i en fond, som så blev brugt til at finansiere investeringer i uddannelse eller investeringer i infrastruktur. Sådan nogle ting, jamen så har vi så også kompenseret for, at vi
bruger af en udtømmelig naturressource, men som vores efterkommere så ikke kan bruge. Til gengæld har vi efterladt dem en anden form for kapital som kompensation. Ikke? Det er den såkaldte Hardwick-regel, opkaldt efter den miljøøkonom, der udledte det her resultat. Nå, men som I godt nok kan forestille jer, så har der selvfølgelig været noget kritik af at denne her måde at definere bæredygtighed på. Blandt andet fra den skole inden for miljøøkonomien, man kalder økologisk økonomi, hvor der har været kritik af den her antagelse om, at man kan erstatte naturkapital med menneskeskabt kapital. Argumentet fra de økologiske økonomer er, at det kan man kun i meget begrænset omfang. Og her kan I se nogle eksempler. Altså for eksempel så kan man jo ikke kompensere for en stigende knaphed på træ ved at opføre flere savværker. Hvis fiskebestanden er faldende, så kan man kun til en vis grad kompensere for det ved at bruge større fiskenet. På et eller andet tidspunkt, så er der simpelthen ikke flere fisk tilbage, der kan opfanges i dine net. Ikke? Man kan heller ikke kompensere for stigende knaphed på olie ved at bygge flere olieraffinaderier, for eksempel. Så det er jo ret oplagt, og man kunne give en masse andre eksempler, det er jo ret oplagt, at der er en række områder, hvor man ikke bare kan erstatte noget naturkapital med noget menneskeskabt kapital. Tværtimod kan man argumentere for, at det giver ikke mening at bygge savværker, hvis ikke der er noget træ, som de kan bearbejde. Så der er komplementaritet, altså de to typer af kapital skal bruges i forening og ikke erstatninger for hinanden. En mere sådan, jeg skal sige, videnskabeligt funderet kritik fra økologisk økonomi kommer via påpegning af termodynamikkens første og anden lov. Termodynamikken, det er læren om energi i transit, sådan populært sagt, det er læren om energiens omformning fra en form til en anden. Og den første lov i termodynamikken, den medfører sådan populært sagt, at energi hverken kan opstå eller forsvinde af sig selv. Det vil sige, at al energi eller masse, der er bundet energi i materialer, al energi eller materialer anvendt i økonomien, vender tilbage til miljøet i en eller anden form. Termodynamikkens anden lov, den indebærer, at en del af den her energi eller masse, som vi anvender i produktionen, jamen, den kan ikke anvendes igen. Altså 100% genanvendelse er umulig. Vi skaber så at sige noget uorden i materialerne, når vi bearbejder dem og omformer dem. Konsekvenserne af de her to love fra fysikken er, at enhver produktionsproces kræver et minimum af energi, som ikke kan erstattes af menneskeskabt kapital. I tænker måske umiddelbart, jamen kan man ikke forestille sig nogle former for serviceproduktion, som alene bruger arbejdskraft og ikke andet? Sådan at man bruger slet ikke noget, umiddelbart bruger man slet ikke noget energi eller andre råstoffer fra naturen. Det kan man muligvis, det er meget svært at forestille sig, nogle serviceydelser, som kan produceres fuldstændig uden andre hjælpemidler end menneskelig arbejdskraft. Men selv hvis det er tilfældet, så skal vi jo lige huske, at udførelse af menneskeligt arbejde kræver i sig selv energi. Den kommer fra fødevarer, som vi indtager. Så under omstændigheder, forudsætningen for, at vi kan levere arbejdsintensive serviceydelser, jamen det er jo, at der er så meget energi til rådighed, at vi kan få den føde, der er nødvendig for, at vores arbejdskraft kan opretholdes, og vi kan udføre arbejde. Ikke? Så derfor, enhver produktionsproces kræver et minimum af energi, som ikke kan erstattes af menneskeskabt kapital. Og en anden konsekvens af de her fysiske lovmæssigheder, er, at enhver produktionsproces indebærer en vis belastning af miljøet. Der kommer en eller anden form for restprodukter ud, når vi omformer materialer i produktionsprocessen. Selvfølgelig kan vi gøre en hel masse for at reducere eventuelle negative miljøvirkninger, men vi kan ikke
Vi kan ikke undgå, at der er en eller anden form for produktion af restprodukter, eller hvad man kunne kalde affaldsstoffer i bred forstand. Så de her betragtninger fører så til, at man inden for denne her gren af miljøøkonomien, som kaldes økologisk økonomi, jamen der har man formuleret et krav om det, man kalder stærk bæredygtighed, som populært sagt går ud på, at bæredygtighed forudsætter, at den samlede naturkapital skal holdes intakt over tid. Vi må ikke nedbryde naturkapital, fordi vi kan ikke bare erstatte naturkapital med menneskeskabt kapital. Så hvis fremtidige generationer skal have de samme muligheder, som vi selv har haft, jamen så skal vi efterlade dem mindst den samme mængde naturkapital, som vi selv har overtaget fra vores forfædre. Og det kræver blandt andet, at affalds- og spildprodukter fra produktionen skal holdes inden for rammer, som er forenlige med miljøets absorptionsevne. Altså vi må ikke poste flere affaldsstoffer ude i naturen og miljøet, end det kan absorbere og nedbryde. Vi må ikke bruge fornybare ressourcer i et omfang, der overstiger naturens naturlige reproduktionsevne. Altså vi må ikke hugge så meget tømmer i skoven, at skoven ikke kan regenerere sig selv. Vi må ikke fange så mange fisk, at fiskebestanden ikke kan opretholde sig selv, osv. I det omfang, vi bruger udtømmelige energikilder, jamen, så skal vi kompensere det ved at udvikle nye fornybare energikilder. I det omfang, vi bruger udtømmelige naturressourcer, jamen, så skal vi forsøge at kompensere ved at investere i udvikling af erstatningsprodukter for de ressourcer, vi udtømmer. Nu kan man så sige, det er måske et lidt hårdt krav at stille, at man ikke nogen steder i verden må nedbringe naturkapitalen. Altså i hvert fald, hvis man tænker på en række fattige lande, hvor en stor del af befolkningen stadigvæk er meget fattige og ikke får tilfredsstillet selv relativt basale materielle behov, der kan man måske argumentere, man som måske til gengæld har rigeligt med naturressourcer osv., der kan man måske godt argumentere for, at det er okay, at de i et eller andet omfang nedbringer naturkapitalen. Det kan for eksempel være ved at inddrage nogle arealer til infrastruktur så videre. At det kan være okay, så længe at man er i det, man kunne kalde god sikkerhedsafstand til de her kritiske grænser, der er i naturen. Fordi det, som økologerne blandt andet fortæller os, eller gjort os opmærksom på mange andre naturvidenskabsfolk, det er jo, at der kan være, hvad skal man sige, nogle kritiske grænser for naturens evne til at modstå miljøbelastning. Når de grænser bliver overskredet, så kan man risikere, at hele økosystemer bryder ned. Altså for eksempel, når havene opvarmes over et vist niveau, så kan koralrevene simpelthen over tid blive udryddet. Det er jo det, der desværre er ved at ske, faktisk. Og hvis vi poster for meget affald ude i naturen, jamen, altså, så kan vi også komme til at ødelægge nogle økosystemer, som ikke kan genoprettes. Men hvis man er i god sikkerhedsafstand fra de her kritiske grænser, så kan man måske godt acceptere, at naturkapital i et vist omfang erstattes af menneskeskabt kapital, i hvert fald i fattige lande. Det er der i hvert fald en hel del miljøøkonomer, der vil argumentere for. Så altså en eller anden form for kompromis mellem det her begreb om svag bæredygtighed, og så det her begreb om stærk bæredygtighed. Man kan måske argumentere for, i et rigt land som Danmark, hvor vi i stort omfang har tilfredsstillet de materielle behov for størstedelen af befolkningen, og hvor der er stigende pres på naturen, der kunne man argumentere for, at der skal vi fokusere på at holde naturkapitalen intakt, hvorimod i fattige lande kan situationen være en anden. Okay, under omstændigheder, så leder det her frem til spørgsmålet, hvordan vi kan måle, om udviklingen er bæredygtig. Og der har man inden for miljøøkonomien blandt andet arbejdet med det her begreb, det grønne bruttonationalprodukt. Det er noget, jeg selv arbejder med i de her år i samarbejde med kolleger fra Københavns Universitet. Og lad mig prøve at forklare, hvad det går ud på, og så vise jer, hvordan det hænger sammen med den her diskussion om bæredygtighed. Som vi jo har været inde på før,
så måler det traditionelle bruttonationalprodukt, altså BNP. Det måler jo værdien af den produktion, der omsættes i private markeder, plus værdien af den ikke markedsmæssige produktion, der foregår i den offentlige sektor. Der er jo en vældig diskussion om det her traditionelle BNP, hvad det kan bruges til, og hvad det ikke kan bruges til. Man må dog sige, uanset alt det, man kan kritisere det her mål for, så er det en nyttig indikator for den økonomiske aktivitet. Det er jo sådan, det oprindeligt er tænkt, en indikator for den økonomiske aktivitet, som har interesse blandt andet, fordi der er altså en tæt sammenhæng mellem udviklingen i BNP, altså udviklingen i befolkningens realindkomster. Det er jo via produktionen, at vi får vores indkomst. Så størrelsen af BNP siger altså noget om, hvor meget indkomst er der alt i alt til rådighed i samfundet, som vi så eventuelt kan omfordele, som vi har lyst til. Der er også en tæt sammenhæng mellem udviklingen i BNP og udviklingen i den samlede beskæftigelse og ledighed. Så af de grunde, så er det nyttigt at have sådan en indikator som BNP. Der er ikke nogen seriøse økonomer, der argumenterer for, at BNP er et tilfredsstillende mål for velfærd. Det er et mål for økonomisk aktivitet, det er sådan, det har været tænkt. Men det traditionelle BNP kan jo så netop ikke fortælle os, jamen, altså, hvor stor er befolkningens velfærd. Det er jo en dyb filosofisk diskussion, hvordan vi overhovedet skal måle det. Men det kan heller ikke fortælle os om den her økonomiske vækst, altså en stigning i BNP, som vi måtte have registreret over en periode, om den er sket på bekostning af miljøet. Det siger det traditionelle BNP ikke noget om. Men det er det, man gerne vil sige noget om, når man beregner det grønne BNP. Der tager man udgangspunkt i det traditionelle BNP, men så foretager man en række korrektioner for miljøeffekter. Det kan f.eks. være værdien af ændringer i beholdningerne af naturressourcer. Altså hvis man har tæret på nogle naturressourcer, så skal det trækkes fra, altså når man beregner det grønne BNP. Hvis man har belastet naturen med forskellige typer af forurening, så skal omkostningerne ved den forurening også trækkes fra. Til gengæld, så skal man så tillægge værdien af befolkningens forbrug af miljøgoder, som ikke omsættes i markedet, altså for eksempel værdien af forbruget af rekreative tjenester fra naturen. Det er jo noget, der giver velfærd, ligesom vores forbrug af konventionelle goder. Det skal så indregnes i det samlede forbrug og indvirke positivt på det her grønne BNP. Formålet med at beregne det grønne BNP, det er at besvare spørgsmålene om den økonomiske vækst er sket på bekostning af miljøet. Har der været en vækst, hvis vi tager hensyn til miljøomkostningerne? Det er sådan set også at vise, jamen, det kan jo også være, at vi har foretaget nogle investeringer, som rent faktisk har forbedret miljøet på nogle områder. Jamen, så skal vi jo regne det med som en positiv ting. Det andet spørgsmål, som det grønne BNP har til formål at besvare, det er, hvordan og hvor meget bidrager egentlig forbruget af miljøgoder til befolkningens velfærd? Det er vi altså nogle stykker på Københavns Universitet, der prøver på at beregne det her grønne BNP. Og det vi blandt andet prøver at kaste nyt lys over, det er, hvilke økosystemtjenester knytter der sig egentlig til de forskellige typer af areal i Danmark? Og hvordan påvirker ændringer i arealanvendelsen befolkningens velfærd fra forbruget af økosystemtjenester? Og hvad mener jeg med økosystemtjenester? Jamen, dem plejer man at opdele i tre kategorier. Men for det første, så taler man om, at naturen eller økosystemerne leverer nogle forsyningstjenester, for eksempel fisk og andre råvarer til fødevareproduktion, træ og biomasse til energiproduktion og møbelproduktion og sådan noget, drikkevand. Altså noget, vi direkte forbruger, enten direkte i husholdningerne eller som råvarer i erhvervslivet. Ikke? Det er sådan til at forstå. Så er der det, man kalder regulerende tjenester. Det er sådan noget som, at jord og skov jo har en evne til at optage og lagre kulstof og kvælstof. Der bliver også udledt kulstof og kvælstof, når vi dyrker jorden, men altså når vi for eksempel planter en skov og lader den vokse op,
så absorberer den jo CO2, som ellers ville være gået ud i, være blevet udledt til atmosfæren. Det er en såkaldt regulerende tjeneste. Sådan noget som vådområder kan jo bidrage til at beskytte mod oversvømmelse og til at sikre vores kyster. Det er en anden regulerende tjeneste, der kan gives mange andre eksempler. Og så er der endelig den tredje kategori, som er kulturelle tjenester, som man kalder det. Det er sådan noget som rekreationsmuligheder, æstetiske værdier, altså vores glæde ved at se på et smukt landskab, et smukt stykke natur, biodiversitet. Det er jo både noget, der kan give direkte glæde, at vi oplever forskellige interessante dyre- og plantearter i naturen, men det kan også, men biodiversitet kan man virkelig argumentere for, ikke alene giver sådan en kulturel tjeneste, altså en direkte kilde til velfærd. Biodiversitet, som sagt, kan som sagt også være med til at stabilisere økosystemerne og dermed forbedre deres evne til at levere de andre tjenester, altså forsyningstjenester og regulerende tjenester. Så det vil jeg altså forsøge i det her projekt. Det her det er kun en meget grov og meget forkortet liste over, hvis man siger, de her økosystemtjenester, vi prøver at tage hensyn til. Og vi prøver så, at vi har et ret detaljeret kort over Danmark, der er indledt i, der er inddelt i alle mulige arealtyper, så prøver vi at specificere, hvilket økosystemtjenester bliver leveret fra forskellige arealtyper. Og så kan vi så også på den måde, når vi registrerer ændringer i arealanvendelsen, se, hvordan det påvirker produktionen af de her økosystemtjenester, og dermed, hvordan det påvirker det grønne BNP. Forudsætningen for, at vi kan indregne det i det grønne BNP, er jo dog, at vi er villige til at sætte pris på miljøgoderne, altså værdisætte miljøgoderne. Giv et bud på, hvad er denne her økosystemtjeneste værd i kroner og øre for os. Og det er jo her, hvor sindene hurtigt kan komme i kog, og hvor der i hvert fald er mange ting at diskutere. Der er groft sagt to mulige tilgange, hvis man overhovedet vil gå den her vej. Den ene er at ligesom sige, jamen, et eller andet stykke natur, eller en eller anden miljøgode, en eller anden økosystemtjeneste. Værdien af den, jamen, det er det koster at sikre, at det her miljøgode er til rådighed, er til stede i det omfang, politikere, vores valgte politikere har bestemt, det skal være. Ikke? Altså, hvis det koster så meget at forbedre luftkvaliteten et eller andet sted, og politikerne har sagt, at luftkvaliteten skal være sådan og sådan, så er værdien af, hvis man siger, den marginale værdi, værdien af at sikre, at luften er tilstrækkeligt ren, jamen det koster at sikre, at den er det. Ikke? Det er sådan, der tager vi ligesom udgangspunkt i, at jamen, vi har valgt nogle politikere, der blandt andet har en holdning til på vores vegne, til hvor rent et miljø ønsker vi, hvor mange nationalparker, naturparker ønsker vi. Jamen værdien af det koster at anlægge en naturpark, der har de, hvis man siger, egenskaber, vi gerne vil have. Det er en tilgang til det. En anden tilgang, som mere er den, som miljøøkonomer dyrker, det er, at de prøver at måle, hvad befolkningen er villig til at betale for forskellige miljøgoder. Det kan man gøre på forskellige måder. Der er en groft sagt, så sonder man mellem metoder, der bygger på det, man kalder afslørede præferencer. Det kan for eksempel være en metode, der går ud på at analysere med statistiske metoder, hvad er egentlig forskellen i værdien af forskellige huse eller forskellige ejendomme, afhængigt af, hvor de ligger i forhold til noget natur, i forhold til støjende veje, i forhold til nærhed til skov, vand, i det hele taget kvaliteten af det, naturkvaliteten i det område, som huset ligger i. Der kan man sådan set konstatere, hvis man bruger sådan stringente statistiske metoder, at der er en systematisk sammenhæng mellem forekomsten af forskellige former for det, vi kalder miljøgoder, og så hvad huset koster.
der skal man selvfølgelig sørge for at tage højde for alle de andre faktorer, der også bestemmer, hvad huset koster, men det har man en teori om. Så det er en måde ligesom at vurdere på, hvor meget er folk egentlig villige til at betale for mere naturkvalitet, bedre kvalitet af den omgivende natur. En anden beslægtet metode, den går ud på, at man studerer befolkningens brug af forskellige rekreationsmuligheder. Man studerer, hvor hyppigt og hvor langt folk er villige til at rejse for at komme til skov, strand eller til en eller anden naturpark. Og ved ligesom at se, hvilke omkostninger er folk villige til at pådrage sig for at komme de der steder hen, jamen det siger jo også noget om, hvor meget folk er villige til at betale for de her goder, ikke? I nogle tilfælde, så kan man, så kan man også se, hvad folk egentlig er villige til at betale for at afskærme sig mod støj, for eksempel, og sådan noget. Det siger sådan noget om, hvor meget de er villige til at betale for at undgå støjforurening. Den slags metoder kalder man metoder baseret på afslørede præferencer, fordi man ligesom kan... Man kan se, hvilke omkostninger folk har været villige til at afholde for at få et bedre miljø. En anden kategori af en anden analysemetode går ud på at prøve at simpelthen spørge folk med avanceret spørgeteknik, hvor meget vil du egentlig betale for en eller anden given miljøforbedring. Der skal man selvfølgelig være præcis med hensyn til, hvad det er for en miljøforbedring, vi snakker om. Men det kan være for eksempel være en eller anden å, der er blevet rettet ud, så man gerne vil genoprette i sin oprindelige tilstand, hvor den slyngede sig og så videre, og hvor vandkvaliteten måske var bedre. Så prøver man at finde ud af, hvad folk egentlig er villige til at betale for det. Dermed baserer man sig på såkaldte erklærede præferencer, altså det folk erklærer, at de... At de gerne vil give. Ikke? Og selvfølgelig er der store problemer med begge de her metoder. Fordelen ved den første metode, der bygger på afslørede præferencer, det er, jamen, der kan man sådan set, der har man nogle tal, der ligesom angiver, hvad folk rent faktisk har betalt for et bedre miljø. Ikke? Problemet er jo så bare, at de metoder afdækker jo kun den direkte brugsværdi for de mennesker, der her nu bruger de her miljøgoder. Men der er masser af tegn på, at vi vil jo også, altså selvom jeg ikke direkte bruger et miljøgode, så vil jeg sådan set godt betale noget for, at det er der. Enten fordi jeg måske selv på et senere tidspunkt forventer, at jeg kan nyde godt af det selv, eller jeg forventer måske, at mine børn eller min familie eller mine efterkommere vil komme til at nyde godt af det, eller jeg vil bare gerne have, at man bevarer for eksempel valen. Ikke? Altså jeg kommer sandsynligvis aldrig til at se en val, enten på tv. Det i sig selv har jo så også en værdi for mig. Det er et fascinerende dyr. Jeg kommer nok aldrig til at se det i virkeligheden, men selv hvis jeg ikke havde tv og aldrig kom til at se det i virkeligheden, så ville det gøre mig ondt, hvis nogen kom og fortalte mig en dag, at valen er blevet udryddet. Og sådan er der givetvis mange mennesker, der har det, at de vil godt betale for det, der hedder eksistensværdi. Og de vil godt betale dels for muligheden for at nyde godt af nogle miljøgoder i fremtiden, eller deres børn eller efterkommere kan det. De vil også godt betale for, at selvom de ikke forestiller sig, hverken de selv eller deres nærmeste nogensinde kommer til at opleve at sige, at det ikke er realistisk, at man kommer til at selv at besøge Grand Canyon, på et eller andet tidspunkt i sit liv, så vil man være ked af, hvis man fik at vide, at det ikke var der. Ikke? Man vil godt betale lidt for at bevare det. Og de her såkaldte ikke-brugsværdier, dem kan man jo altså ikke afsløre ved at se på, hvad er forskellen i huspriser, afhængigt af, hvor tæt det er ved en skov og sådan noget. Vel? Der er man nødt til at spørge folk, hvad vil de betale? Og problemet med det er selvfølgelig, jamen, når folk rent faktisk ikke skal have penge op af lommen, kan man så stole på, at de giver nogenlunde realistisk bud på, hvad de ville være villige til at betale, hvis de rent faktisk straks kunne sætte pengene ind, indbetale pengene til en eller anden offentlig kasse. Ikke?
Men der har, der har miljøøkonomerne altså over tid udviklet nogle ret raffinerede metoder til at, ligesom at prøve at tjekke folks sande betalingsvillighed. De er selvfølgelig ikke perfekte, men man gør altså, hvad man kan for at få folk til at afsløre deres sande betalingsvillighed. Okay, men selvfølgelig så kan man stille altså rent bare bortset fra, at man kan være skeptisk over for, om vi nu kan måle værdien af de her miljøgoder tilstrækkeligt præcis til, at det overhovedet giver mening. Man kan også altså fra et mere filosofisk, etisk standpunkt spørge, jamen altså giver det mening at sætte pris på lærkesang? Er det ikke noget kvalitativt andet end en eller anden rejse til Gran Canaria, eller altså en eller anden ny fladskærm? Er det ikke to kvalitativt forskellige ting, som det ikke rigtig giver mening at lægge sammen i et kroner- og øretal? Og nogen vil også sige, jamen har vi som mennesker etisk ret til at tage udgangspunkt i andre menneskers vurdering af værdien af, eller i vores egne, altså menneskers vurdering af værdien af miljøet, eller har naturen ukrænkelige rettigheder? Altså kan vi overhovedet tillade sig at sige, nu nedlægger vi et stykke natur, fordi vi skal bruge det til nogle veje eller sådan noget, og selv hvis det truer måske nogle arter? Det er jo også et godt spørgsmål. Det er klart, at udgangspunktet for det, jeg har sagt indtil nu, er ligesom, at vi vurderer naturen på menneskers præmisser, altså ud fra, hvad er naturen egentlig værd for os mennesker. Men der er der nogen, der vil sige, at naturen har selvstændige rettigheder. Ikke? Dyrene har selvstændige rettigheder. Det er en interessant og dyb diskussion. Det miljøøkonomerne typisk svarer på det her, det er, at uanset om vi ligesom er bevidst om det eller ej, så sætter vi jo hver eneste dag gennem vores handlinger, der sætter vi vores egen subjektive pris for miljøgoder. Alle vores handlinger som individuelle forbrugere har nogle miljøkonsekvenser. Vores politikere, de politikere, der handler på vores vegne, der for eksempel indgår forlig om nye motorveje og nye broer osv., de sætter også indirekte pris på miljøet. Det er ikke sikkert, at de selv er klar over, hvad for en pris de sætter, men de laver nogle ting, som de beslutter nogle ting, som har konsekvenser for miljøet, og ved at de siger, at det gør vi bare, så har de også ligesom sagt, at det her stykke miljø, som måske går tabt, det er altså ikke værdifuldt nok til, at jeg vil undvære den her motorvej, ikke? Og det er, at I tager på en eller anden ferie med fly til et eller andet fjernt land, det er jo også udtryk for, at for jer, der har den der ferieoplevelse altså større værdi end den der mængde CO2 og andre ting, som bliver udledt, mens I flyver, ikke? Så uanset om man kan lide det eller ej, så foretager vi hver eneste dag nogle valg, som påvirker miljøet, ofte i en negativ retning, ikke? Og så kan vi lige så godt få det åbent frem, og så ligesom være konsistente i den måde, vi værdisætter miljøgoder på, i den måde, vi prioriterer mellem miljøgoder og andre goder på. Og det indebærer, at den her implicite værdisætning, den trækker vi eksplicit frem, og så gennemfører vi den efter nogle konsekvente principper. Så når vi ikke den ene dag bruger en pris på at bevare et stykke natur, så en anden dag et andet sted, så bruger vi en fuldstændig anden pris. Det er jo ikke logisk. Nå, det er det ene argument fra miljøøkonomerne. Det andet argument, det er, at selv hvis man nu ikke kan lide den her tanke om, at vi sætter kroner og øre på miljøet, så er det er jo svært at få et fuldstændigt overblik over miljøtilstanden i alle dens mange dimensioner. Så det, man jo typisk gør, når man skal vurdere udviklingen i miljøtilstanden, det er jo ofte, at man sammenvejer forskellige indikatorer, fysiske indikatorer for miljøtilstanden, altså for eksempel tilstedeværelsen af forskellige dyre- og plantearter. Så vejer man det sammen til et eller andet, for eksempel et eller andet biodiversitetsindeks, ikke? Men når man vejer de her enkeltindikatorer sammen til et indeks,
så er man jo nødt til ligesom at tage stilling til, jamen, hvor meget betyder tilstedeværelsen af en anden frø i forhold til tilstedeværelsen af lærker eller forskellige plantearter og sådan noget. Så man kommer alligevel til at sætte en relativ pris på de forskellige miljøgoder ved de vægte, ved den måde, hvor man sammenvejer de her enkelte indikatorer til et samlet miljøindeks for miljøkvaliteten på, ikke? Så man kommer ikke udenom det der med, at man er nødt til at ligesom tage stilling til, hvor meget er en type af natur værd i forhold til en anden type af natur. Medmindre man altså insisterer på at kigge på samtlige de 117, eller det er jo mange tusind indikatorer for miljøtilstanden, som det kunne være relevante at se på, ikke? Nå, det kan I jo tykke på, men det er altså, miljøøkonomernes typiske svar på de her spørgsmål. Så så til spørgsmålet, jamen, hvordan hænger det her grønne BNP sammen med den her diskussion om bæredygtighed? Der er der et forskningsresultat inden for miljøøkonomien, som siger, at hvis man er villig til at antage, at befolkningens velfærd både afhænger af vores adgang til miljøgoder og vores forbrug af traditionelle goder, altså almindelige varer og tjenester, jamen så vil udviklingen være svagt bæredygtig, hvis det grønne BNP er stigende og omvendt. Altså hvis man tager udgangspunkt i det traditionelle BNP, korrigerer for alle de her miljøeffekter, som vi har sat kroner og øre på, så får man det grønne BNP. Hvis det grønne BNP er faldet, eller er faldende, jamen så er udviklingen ikke bæredygtig. Så forringer vi kommende generationers muligheder for behovstilfredsstillelse. Hvis det grønne BNP er stigende, jamen så er udviklingen svagt bæredygtig. Og grunden til, at det hænger sammen med begrebet svag bæredygtighed, det er jo selvfølgelig, at vi har tilladt os at slå værdien af miljøgoderne sammen med værdien af traditionelle varetjenester. Vi lægger det hele sammen, ikke? Dermed postulerer vi jo også, at jamen, man kan godt kompensere for en forringelse af naturkapitalen, altså via for eksempel forurening, det kan man kompensere for ved at give, hvis det materielle forbrug er steget. Og så er vi så tilbage til diskussionen med de økologiske økonomer, som ikke accepterer, at man bare kan erstatte naturkapital med menneskeskabt kapital. Men der er det jo så heldigt, at for at kunne beregne det her grønne BNP, jamen der skal man beregne udviklingen i naturkapitalen. Man skal opgøre værdien af alle de her økosystemtjenester osv., og ud fra det kan man faktisk beregne et mål for naturkapitalen, og så kan man se, om den har været stigende eller faldende. Så behøver man, det er en integreret del af beregningen af det grønne BNP. Hvis man ikke kan lide det der med, at man slår tingene sammen, lægger værdien af miljøgoder sammen med værdien af traditionelle goder, så kan man nøjes med at fokusere på, hvordan det er gået med udviklingen i den her naturkapital. Og det, ændringen i den vil så vise, om udviklingen er stærkt bæredygtig, altså om vi har forøget eller formindsket naturkapitalen. Hvad kan man så bruge det her grønne BNP til? Jamen altså den database, vi er ved at oparbejde, og de her metoder, vi bruger til at sætte pris på miljøgoderne, vil for eksempel gøre det muligt at vurdere, jamen, hvordan Danmarks grønne nationalprodukt påvirkes af oprettelsen af nye nationalparker, skovrejsning, omlægning af arealanvendelsen med henblik på beskyttelse af vandmiljøet, omlægning fra konventionel til økologisk landbrug, tiltag til nedbringelse af drivhusgasudledninger, tiltag til nedbringelse af luftforurening, f.eks. fra brændeovne osv. Det er altså sådan nogle konkrete anvendelsesmuligheder, man vil som man vil kunne bruge det til. Så har vi også på Københavns Universitet i gang i et beslægtet forskningsprojekt, som har til formål at skabe nogle nye redskaber til at samtænke økonomi og miljø. Man kan sige, at det projekt, jeg lige har beskrevet om Danmarks grønne BNP, det kan belyse, om vi historisk og aktuelt lever op til målene om bæredygtighed og grøn vækst. Men vi har så et andet projekt på KU, hvor vi arbejder med at udvikle en miljøøkonomisk model for dansk økonomi, der kan belyse fremadrettede miljøeffekter af den økonomiske politik og samfundsøkonomiske effekter af miljø, energi og klimapolitik. Det er altså en model for dansk økonomi, der inddrager
de vigtigste effekter på miljø og klima af den økonomiske udvikling, sådan at man næste gang, man skal lave en plan for dansk økonomi, nogle af jer har hørt om den her famøse 2025-plan, som indeholder det her famøse råderum, som politikerne så diskuterer anvendelsen af. Næste gang, man skal lave sådan en plan, der kan man bruge den her model til at vurdere, jamen, den økonomiske udvikling, man planlægger, hvad er miljø- og klimaeffekterne af det, indebærer den planlagte udvikling, at vi lever op til de miljø- og klimamål, som vi har sat os. Hvis ikke det er tilfældet, hvilke indgreb skal så til for at sikre, at den planlagte økonomiske udvikling er konsistent med den miljø- og klimapolitik, vi har vedtaget. Det er målsætningen for det projekt. Og vi prøver at bygge modellen, sådan at den kan kobles direkte til den nye makroøkonomiske model for dansk økonomi, man er i gang med at opbygge Finansministeriet, så vi håber, de vil tage den til sig. Begge de her projekter har til formål at give politikerne nogle bedre redskaber til at samtænke økonomi og miljø. Til sidst vil jeg bare lige komme tilbage til det her spørgsmål, jamen, som jeg egentlig jo ikke rigtig har besvaret, nemlig er grøn vækst mulig? Det burde det i teorien være. I praksis har vi ikke haft grøn vækst, i hvert fald ikke på global plan. Vi prøver så at udvikle nogle målmetoder til at vurdere, om vi klarer at have grøn vækst i Danmark. Men altså, jeg kunne godt tænke mig til sidst at citere en stor engelsk økonom, John Stuart Mill, fordi det er jo klart, at vi kan ikke fortsætte en udvikling som den der er illustreret i denne her graf, jeg viser jer. Altså, vi kan ikke blive ved med at øge materialeforbruget i den globale økonomi. Det ligger allerede på et niveau, hvor der er masser af tegn på, at miljøet bliver overbelastet. Enten skal det ned, eller også skal vi blive meget bedre til at recirkulere, eller meget bedre til at bruge materialerne på en mindre miljøbelastende måde. Men under alle omstændigheder, så indebærer de her termodynamikkens lov, at vi kan ikke bare blive ved med at øge materialeforbruget, uanset hvor smarte vi bliver til at anvende dem, så kan vi ikke bare blive ved med at øge materialforbruget i det uendelige. Og det var sådan set noget, som en stor engelsk økonom, John Stuart Mill, som jo også har ydet bidrag til filosofien og politisk teori osv., han var jo i den periode medlem af det britiske parlament. Han udgav i 1848 en stor lærebog i det, der dengang hed politisk økonomi, altså det, vi i dag vil kalde nationaløkonomi. Og der stod der blandt andet følgende. Det kommer efter en beskrivelse af denne her forudsigelse, som mange klassiske økonomer, eller de klassiske økonomer havde, nemlig at på et eller andet tidspunkt så standser væksten, fordi vi kan ikke øge fødevareproduktionen lige så hurtigt, som befolkningen vokser, så væksten går i stå. Til det sagde John Stuart Mill, jeg kan ikke betragte en tilstand med stationær kapital og indkomst med den uskrømtede afsky, som økonomer af den gamle skole i almindelighed har lagt for dagen. Jeg er tilbøjelig til at tro, at det stort set ville være en betydelig forbedring af de nuværende tilstande. Jeg tilstår, at jeg ikke er tiltalt af livsidealet hos dem, der tror, at det er den normale tilstand for menneskelige væsener at kæmpe for at komme frem, og at dette at trampe, knuse, bruge albuerne og træde hinanden over tæerne, hvilket er den nuværende form for samfundsliv, at det er den mest ønskværdige lod for menneskeheden. Så skrev han også, det er næppe nødvendigt at nævne, at den stationære kapitalbeholdning og befolkning ikke udelukker forbedringer af menneskehedens tilstand. Der vil være så gode muligheder som nogensinde for kulturelle, moralske og sociale fremskridt, så gode muligheder som nogensinde for fremskridt i kunsten at leve. Det skrev han altså tilbage i 1848. Og min tolkning af ham er, at man kan sige, han siger ikke rigtig noget om tekniske fremskridt, de muligheder, som den teknologiske udvikling kan give, og dem bør vi jo ikke overse. Så min tolkning af, hvad det er, han siger her, det er, at gennem tekniske fremskridt, nye måder at organisere os på og ændrede sociale normer, der kan vi øge værdiskabelsen og tilfredsstillelsen af menneskelige behov,
uden at øge materialeforbruget og den deraf følgende miljøbelastning. Så vi kan altså have kvalitativ vækst, men vi kan ikke fortsætte med kvantitativ vækst. Man kan også sige, vi kan have udvikling, men vi kan ikke fortsætte materiel vækst på den måde, vi har været vant til. Tak for jeres tålmodighed.